Tid er penge. Ingen af delene kan jeg undvære. Derfor har jeg brug for en stærk og effektiv motor uden bøvl. Det bliver sværere og sværere at finde gode traktorførere, og derfor har jeg brug for en traktor, som er let at betjene. Jeg skal bruge en traktor, der er lige så alsidig som mit arbejde. På en dag skal den både bruges til udfodring, udbringning af gylde, slåning, transport og løft af baller. Jeg har mange maskiner og endnu flere maskinførere. For at blive rigtig effektiv har jeg brug for et værktøj, som kan fortælle mig, hvor hver enkelt maskine befinder sig og hvad den lige laver nu. I de seneste år har høstforholdene ændret sig drastisk. Derfor skal jeg bruge en traktor, som er fuldstændig pålidelig og som har en fantastisk lygtepakke, der går nat til dag. Da jeg har langt til nogle af mine kunder, har jeg brug for hurtige og effektive traktorer med god affjedring og fremragende kørekomfort. Få mere i en med de nye John Deere 7R-serie traktorer. Er du klar til flere kræfter og større effektivitet? John Deere 7R-serie traktoren er udstyret med en motor med lavt emissionsniveau og en filterløsning, som opfylder trin 3B-kravene uden at gå på kompromis med kræfterne. Faktisk kan du få op til 310 hestekræfter med Intelligent Power Management. Hemmeligheden er John Deeres problemfri PowerTech-motorer. Takket være John Deeres enkeltvæskekoncept er der ikke brug for ekstra væsker, kun diesel. Og takket være John Deeres Green Efficiency skal du heller ikke fylde brændstof på så ofte. Spar tid, spar penge, spar plads. Takket være den imponerende optimering af kilo per hestekræfter. Få mere i en med de nye John Deere 7R-serie traktorer. Er du klar til mere komfort og flere praktiske løsninger? Oplev de fantastiske udsynsforhold i Command View 2-kabinen med Active Seat som ekstra udstyr eller hydraulisk kabineaffjedring, som sikrer jævn og behagelig kørekomfort. Den nye hydrauliske kabineaffjedring foregriber pludselige belastninger og opbremsninger, så kabinen bevarer den ideelle balance. Takket være TLS forakselaffjedringen kan du overføre flere kræfter til jorden, både i marken og på landevejen. Med Greenstar 3 Command Center touchskærmen, som er ekstra udstyr, kan du styre det hele med et fingertryk. Få mere i en med de nye John Deere 7R-serie traktorer. Er du klar til større smidighed og flere tilkoblingsmuligheder? 7R-serie traktorernes komplet integrerede frontlift kan håndtere arbejdsbelastninger på op til 5.200 kilo. For at sikre, at du får alle de kræfter, du har brug for oppe foran, får du fabriksmonteret front PTO, som understøtter fjerntilkobling. Det kompakte bærende chassis gør 7R ekstra manøvredygtig, ideelt til krævende frontlæsserarbejde. Og bagliften på 7R har en løftekapacitet på op til 11.300 kilo, så du kan håndtere tunge redskaber med lethed. 7R-serien er så alsidig, at den også er ideel til meget andet end landbrugsarbejde. Få mere i en med de nye John Deere 7R-serie traktorer. Er du klar til mere teknologi og større indtjening? Spar penge og få det optimale ud af dine AMS-løsninger med John Deeres iPackage. Den inkluderer al den hardware, du skal bruge til automatisering, såvel som AutoTrack og Business Pack. Hvis du har en hel maskinpark, kan du bare logge ind på JD Link hjemmesiden, så har du forbindelse til dine maskiner. Du kan overvåge, hvor og i hvilke marker dine traktorer befinder sig, og du kan analysere maskinpræstationerne online.
Brug John Deeres telematik til at arbejde mere effektivt og rentabelt. Business Pack er et automatisk dokumentationsværktøj, der giver dig præcis dokumentation vedrørende jobs, brændstof og transportkørsel. Få mere i en med de nye John Deere 7R-serie traktorer. Når alt kommer til alt, er det helt afgørende for produktiviteten, at føreren føler sig godt tilpas. Derfor er John Deeres prisbelønnede Active Command Steering så banebrydende. Uanset om du kører i marken eller på vejen, letter dette system proaktivt styringen af traktoren. Active Command Steering inkluderer dynamisk selvoprettende stabilitetskontrol, som automatisk justerer hjulenes vinkel, så traktoren er lettere at kontrollere og holde på rette kurs. Styretøj med variabel udveksling afpasser både modstanden i rattet og det antal gange, du skal dreje fra endestop til endestop, alt afhængig af kørehastigheden. Den fuldelektroniske styring fjerner intolerancer i det traditionelle styresystem og reducerer rattets bevægelser med 75%. En anden ting, der virkelig giver produktiviteten et løft, er vores 360-graders lygtekoncept. Når dagene bliver kortere, kan du se perfekt efter mørkets frembrud i alle retninger, takket være den effektive oplysning. Som ekstra udstyr kan du endda tilføje 5 ekstra xenonlygter. Få mere i en med de nye John Deere 7R-serie traktorer. Er du klar til større mobilitet og alsidighed? 7R-serien er også det ideelle valg, når du ofte kører transportkørsel. Den eminente optimering af kilo per hestekræfter og TLS Plus-akslen gør transportkørsel til en leg. Som ekstra udstyr kan du vælge mellem 4 forskellige transmissioner, afhængigt af dit behov, lige fra Power Quad til den nye og optimerede Autopower for maksimal brændstofeffektivitet. Den nye Command Quad-transmission yder bløde og behagelige præstationer og reducerer brændstofforbruget. 7R-seriens koncept omkring PTO'en handler også om at få mere for mindre. Du kan vælge mellem 4 hastigheder. Som ekstra udstyr kan du vælge dæk med ekstra stor diameter. Det forbedrer traktorens trækkraft og minimerer jordpakning. Få mere i en med de nye John Deere 7R-serie traktorer. Mere i en. De nye John Deere 7R-serie traktorer. Er du klar?